Det vi typisk gør, det er, at vi arbejder med at konstruere nogle personaer, som i realiteten er nogle imaginære personer, hvor der knyttes for hver enkelt person en række værdier, holdninger, vaner, fordomme og alt sådan nogle ting. Og ved at brodere rundt de her personaer, så kan man faktisk etablere en meget, meget rig og detaljeret forståelse af den virkelighed, som en løsning skal implementeres i. Og det er faktisk det handler om. Altså at bruge en metode, som åbner op, tapper ind i noget nyt, men så i øvrigt at få kreeret nogle løsninger, som er på sporet og som kan realiseres osv. Det der er det helt centrale, når vi arbejder, når man i hele taget arbejder med at udvikle problemstillinger sådan, på en lidt mere kreativ facon. Så er det vigtigt at holde sig for øje for det første, at kreativ ikke behøver at betyde, at det så bare bliver langhåret og sjovt og noget, der ser smart ud, men overhovedet ikke kan bruges, for det er forkert. Kreativ betyder, at man forsøger med nogle nye teknikker og tilgange og metoder at tappe ind i nogle muligheder, som man ikke lige så var der.